Jeg har interesseret mig for astronomi lige siden jeg var 13 år. Jeg fandt himlen fascinerende. Og hvad er mere naturligt end at prøve at udforske det selv? Så da min kone og jeg skulle til at se os om efter et nyt hus, så skulle der også være mulighed for at lave et observatorium. Der skulle findes et sted for observatoriet, så vi var nødt til at lave en tilbygning til huset. Fordelen ved det her, det er jo, at jeg skal ikke ret langt væk fra familien for at kunne dyrke min hobby. Fordi der er jo ikke mere end 10 skridt, så er man i kontrolrummet. Det skal jo være til, at der kommer nogle kometer forholdsvis tæt på jorden. Og finder man en komet, så får man kometens navn opkaldt efter sig. Så det kunne da være meget spændende. Nysgerrige medarbejdere har gjort Danisco til verdens førende leverandør af ingredienser og viden til fødevareindustrien. Har du indimellem følelsen af, at din hovedbund ikke kan ånde? Fedtet hår kan give følelsen af mere skæl. Ny Head & Shoulders frisk citrus med citrongræsekstrakt hjælper med at holde fedtbalancen. Den fjerner skæl 100% og vasker fedtet ud af dit hår. Din hovedbund kan endelig ånde på ny. Prøv ny Head & Shoulders frisk citrus til fedtet hår. En af de 7 Head & Shoulders varianter. Og pust nyt liv i dit hår. Open your heart, feel it from the start. You'll know of the place where you wanna go. Open your eyes. Logic for Kilemus. Vind en Kilemus-cykel. Gå ind på kilemus.dk og vær med i konkurrencen. Der er nye vindere hver uge. Se pletterne her. Og den helt utrolige Vanish Oxy Action Gel med aktiv ilt. Utroligt. Den virker effektivt mod pletter fra læbestift og burgere. Lad os teste. Hæld Vanish Gel på pletten, knop med doseringsenheden og læg tøjet i maskinen. Tilsæt Vanish Oxy Action Gel til almindeligt vaskemiddel og vask. Og se resultatet. Burgerpletten er forsvundet. Det samme er pletten fra læbestiften. Det er fantastisk. Vanish, nu som gel med effektiv antifedt-formel. Farvel til pletter. Ekstrabladet er som forvandlet. Det er blevet flottere, mere farverigt og mere indbydende. Glæd dig til at se det nye Ekstrablad. Men det er altså stadig ikke sjovt at komme på forsiden. Ekstrabladet, det er blevet flottere, ikke flinkere. Karolines er genvejen til alverdens køkkener. Prøv for eksempel den nye sursødsovs eller den orientalske karrysovs, der får asiatisk mad til at lykkes i snuptag. Hvad kan det være? En tomat? En ged? Nej. En hebe, der er på vej op. Nu ved jeg det. Relativt nyforelsket par, som nye oksetornado glaserer med creme fraise, madagaskarpeber, let braserede kantareller og rosmarinkartofler. Undersejlturen til naturskønne Oslo med DFDS Seaways. Okay. Sail away, sail away, sail away. Just sail away. En følsom hud kan reagere på alt i hverdagen. Lige fra et dårligt indeklima til kemiske stoffer og luftforurening. Neutral vasker dit tøj rent uden parfume eller andre unødvendige tilsætningsstoffer. Neutral er deklareret i samarbejde med Astma Allergiforbundet. Du spartler, pudser og maler dit hjem. Men hvad med at give dine kontakter et nyt design? Lauritz Knudsen, det er os, der skaber kontakterne. Jamen, jeg elsker at gå til tandlægen. Viserne, de er altid 112% i orden. Jeg har aldrig haft et eneste hul. Ja, så har du endelig fået det første hul, Bruce. Så vil jeg gerne bedøves. Ja, du er klar over, at lattergas koster ekstra. Ekstra?
Ja, det er jo ikke nogen gavebod. Det er dyrt at blive ældre. Det forstår jeg ikke, fordi nede hos Toyota, der er det helt omvendt. Ja, så. Ja, hvis du for eksempel har en Toyota, der er gammel, så kan du få den billigere til autoriseret værksted. Det er det, de kalder elite-care. Har du en ældre Toyota, så kan du få den repareret billigt hos os. Vi kalder det elite-care. Ja, det bliver 3500. 3500? Du skal være glad for, at Toyota de ikke reparerer tænder. 3500? I morgen i Zulu Søndag er temaet hårrejsende horror. Her får du muligheden for at genopleve alle de bedste gys fra din tidlige ungdom i dokumentarfilmen Amerikanske Mareridt. Vi viser også 2 film. En uhyggelig en med blandt andre Christopher Lee, og en parodi på gyserklassikeren Exorcisten. Det er Zulu Søndag i morgen fra kl. 20. I anledning af vores horror-tema kan du vinde billetter til filmen Van Helsing på zulu.dk. Zulu! Dear Mary, g'day and welcome to Denmark. Du kan se frem til en romantisk aften på TV2. In Australia, like you, I met and fell in love with a date. Med tips til Mary fra australske piger i Danmark. Danske mænd, de ser godt ud. Og vi følger op med en god romantisk film. I want you to meet the wedding planner. Planlægning, det er lige hende. She must lead such a romantic life. Men der er visse ting, man ikke kan planlægge. Glæd dig til en romantisk søndag aften her på TV2.